Så var turen færdig for i dag. El Tangvi. Det var svære forhold. Blik vand. Tog. Dis. Sol. Lidt blæst. Helvede strøm. Gang imellem. Så lårbasserne de er ved at være ømme. Men Michael han knækkede koden. Det var sølv. Sølvsilling de ville have i dag. Jeg tror jeg har prøvet alt andet. Virkelig ikke. Så jeg trak en nulbong. Smed 5 fisk. Det er alligevel pinligt, men sådan er det engang. Vi sejler ind, siger tak for i dag. Tak fordi I så med. Hej.